Hej folkens, og velkommen til. I dag der er den 14. februar, så glædelig valentinsdag. Lige i dag der sidder jeg faktisk bare og pakker, det gjorde jeg også i går, og det er virkelig mærkeligt. Jeg skal ind i min lejlighed her i morgen. Og der har jeg en luftmadras med, som mig og min søster vi skal sove på. Og så her i weekenden, der skal jeg flytte sådan officielt. Men jeg tænkte, at jeg lige vil lave en lille update til, fordi at som I måske har bemærket, så det her daily vlogs, det går ikke lige så godt lige for tiden. Og jeg har sådan, jeg vil gerne officielt sige, at jeg holder altså en pause med det her lige nu. Og det er måske dumt en uge efter jeg startede, men det har noget at gøre med, at jeg har ikke tid til at redigere lige nu, fordi der har været så mange ting i den sidste uge med, hvor jeg har været ude sent om aftenen, fordi der var en hel masse ting, jeg skulle, og nu er der så noget med pakning og alt muligt. Der var så mange ting, der lige skal ordnes, så jeg har bare ikke haft overskud til at redigere og sådan noget. Og derudover så har jeg også lidt tænkt over, når jeg kommer ind i den nye lejlighed, så er der jo ikke internet. Og mit mobilnet, det kan ikke slås til min computer. Og jeg er nødt til at have det over på min computer, for at kunne redigere det, og ja, det er lidt besværligt det hele. Så derfor tænkte jeg, at jeg holder en pause på ubestemt tid. Jeg vil prøve at få nogle videoer op, sådan, hvor det måske ikke er sådan redigeret igennem, men sådan at I får lidt. Og der tænker jeg, at det bliver sådan noget med min lejlighed-agtigt, hvor jeg bare lige viser, hvad jeg synes, at I lige skal se. Men det bliver sådan nogle små uredigerede videoer, sådan overhovedet ikke redigeret. Og det bliver garanteret ikke noget særligt, men jeg vil selvfølgelig begynde på daily vlogging igen, når jeg får internet i min lejlighed. Men jeg tænkte bare, jeg skal alligevel holde en pause på det tidspunkt, så hvorfor ikke bare allerede begynde nu, hvor jeg ikke har tid til det. Og så kan det være, at jeg laver sådan nogle ugenlige vlogs eller sådan noget, hvor jeg klipper det sammen i en stor video, så når jeg kan lægge det op, når jeg er over på skolen eller et eller andet. Det finder jeg ud af. Der skal nok komme et eller andet til jer, men det der daily vlogs, det duer ikke lige til noget lige nu. Og så vågnede jeg her i morges forresten, og yes, jeg fik ondt i halsen og var forkølet, og jeg har faktisk haft det her tøj på i nat, fordi at jeg frøs. Og så var jeg syg. Så trist. Men jeg vil egentlig bare gerne lige update jer omkring, hvorfor der ikke kommer nogen video ud. Jeg har ikke droppet at daily vlogge overhovedet. Jeg vil stadig gerne daily vlogge, men jeg vil gerne have tiden til det, og jeg vil gerne have mulighed for at gøre det rigtig godt til jer. Så det håber jeg, at I forstår. Jeg har forresten vendt min trøje forkert. Det skulle jeg også lige vide. Men jeg vil gerne gøre noget godt for jer, i stedet for at I skal have sådan, at jeg siger, at jeg lægger det op hver dag klokken 6, og det så kommer op hver anden morgen klokken 8. Det giver ikke rigtig nogen mening i mit hoved, og det kan jeg ikke arbejde med selv. Så jeg holder en pause nu til at få internet i min lejlighed, og så skal jeg selvfølgelig nok opdatere det. Og der skal nok komme noget i mellemtiden, det har jeg sagt tusindvis af gange. Men der kommer noget, men det bliver ikke lige daily vlogging lige nu. Men jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med. Hvis I ikke subscriber allerede, så må I meget gerne trykke på abonner-skiltet dernede, subscribe-skiltet. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!